Så kom postmand UPS lige med en pakke. Det var godt nok hurtigt, den var kommet frem. Jeg skal finde ud af den her. Jeg bestilte den i... Hvornår var det? Jeg mener, det var i... ikke i går, men i forgårs aften. Jeg har allerede en af dem her, men jeg vil gerne have en mere. Nemlig, det er en hvid plastikpose. Jeg er sjov, ikke? Kan du lige sige, at jeg er sjov? Du er sjov. Ja. Det er en lamphans. Og se lige, hvor fin den kommer her. I sådan en fin indpakning her. Den er rigtig lille og rigtig smart, ligesom mig. Eller, ja, okay. Jeg venter en anden pakke, som jeg skal bruge til den her LED-lampe her. Så jeg venter lige med at pakke den her ud, indtil jeg har fået den. Men nu må vi se, om jeg får den pakke i dag. Det er jeg ikke sikker på, fordi den kommer ikke fra Amazon. Det håber jeg lidt på, at jeg får i dag. Men nu må vi vente og se. Den er blevet sendt med UPS. Jeg tror, det andet kommer med Post Danmark. Og Post Danmark, de er jo kendt for at være rigtig hurtige. Nå nej. Jeg skal da købe af mig lort til lejligheden. Er du på vej ud, eller hvad? Ja. Jeg vil lige hurtigt lave en lookbook. I dag der har jeg... Hvad hedder sådan sko? Kondisko på. Hvad hedder de her bukser? Sådan nogle sømandsbukser, jeg ved ikke, hvad det hedder. Med pletter på. Og så har jeg en eller andet. Og jeg synes, det passer. Det hele passer sammen. Nå, det fik jeg på. Værsgo. Hvad griner du af? Åh, der er jo næsten ikke noget blæstleje. Kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig. Vi er på vej i centret. Jeg har ikke fundet noget rigtigt endnu, men jeg har fået købt en hvidløgspresser, så nu er jeg ligesom alle andre mennesker, ikke? Louise, nu skal du lige lade mig føre, det er mig, der er med anden her. Jeg skal forestille, at jeg har styr på det, okay? Bare total handy, man. Jeg fatter ikke en skid af, hvad fanden jeg har købt. Nu skal vi fandme det fedeste sted overhovedet at være i IKEA. Og jeg beder en bøn for mig eller andet, for jeg overlever. Hvad hedder det, Louise? Hvis du køber, så jeg vil bare gerne have noget kolort. Kolort. Ja, sjov. Jeg tror, vi har fået hotdog de sidste 4 dage eller sådan noget. Næsten. Det er guddommeligt hotdog. Og jeg elsker at spise sådan i for eksempel IKEA, når der sådan er små, eller en lille dreng, der sidder og tager billeder af det, mens man har hotdog snacks i hele hovedet, og sidder lige en idiot. Så jeg blev lige taget billeder af i smug. Hvis du ser det her, du er ikke særlig god til at gøre det i smug. Og næste gang, så kom over og spørg efter et billede, som du også var lige ved at gøre, men du vendte om i sidste øjeblik. Jeg er ude og investere i sådan en der. Jeg kommer kun til at bruge den her en gang. Louise siger, at vi skal nok komme til at bruge den meget mere. Og så får hun sikkert alle mulige idéer om ting, der skal hænge op. Men jeg skal prøve at hænge en hylde op nu. Jeg har aldrig gjort det i mit liv. Så det bliver spændende at se, om den er lige. Okay, det var faktisk ikke den, der jeg skulle bruge. Fuck, jeg har en høj her på. Fuck, der er knaldet den her, mand. Ej, kæft, man. Jeg ender med at smadre hele væggen nu. Jeg aner ikke, hvad jeg har gang i. Så blev den hængt op. I skal ikke tage af, den svejer lidt op i toppen. Det begynder. Se, Louise, jeg har lavet mad. Se, hvad er I, der er muligt godt, den er ikke godt i posen. Så er der rigtig aftensmad, hva? Så er der burgs og sovseposer. Fuck, hvad klokken den er lige nu. Hvad, den er 20 minutter i to, mand. Jeg troede ikke engang, der var så mange. Jeg har siddet og redigeret. Jeg blev færdig, jeg tror ikke 12 siden, lidt over 12. Jeg har bare ligget her i sengen og stenet lige siden, faktisk. Men tak fordi I så med i dag. Husk at like og subscribe. Og tryk på den der lille klok der, så I får min video op. Nogle gange så gider YouTube op, når det kan sende dem ordentligt ud, så det er meget godt lige at have trykket på klokken, så man lige endnu en gang sikker på. I skal bare trykke på den, okay? Men så I kan se min video. Vi ses i morgen.
Jeg tror ikke, det går så længe. Jeg tror bare, jeg falder i søvn her på sofaen. Hej, hej.